Så er vi tilbage. Velkommen tilbage i det danske sommerland. Det er fandme dejligt. Velkommen til Magisk Mening, nu med natur igen og heste. Jeg hedder André Jensen. Jeg hedder Mads Rasmussen. Og vi har tre tricks til jer igen denne måned fra Sten Begani. Begani.dk. Og det vi har til jer i dag er, vi tager den første her, det er Bentley af Chris Hanuel. Ikke bilen, desværre. Ikke bilen. Sådan nogle latterlige papirsklips. Ja. Og The Poker Test 2.0 af Eric Casey. A.K.A. Pinnacle Spades. Eller er det firmaet, der har lavet dem? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, han kalder sit firma. Ja, jeg tror, det er Pinnacle Spades. Og sidst, men ikke mindst, har vi Starstruck. Endnu et Jay Sankey-trick. Det er Jay Sankey. Så det er altså det, vi skal gennem for jer i dag. Og jeg synes, vi skal starte med Bentley. Af Chris Hanuel. Som er... Skal jeg forklare, hvad det er? Godt på. Ja, altså det er nogle... Det, det ganske simpelt er, det er, at du har nogle almindelige papirsklips, der skal selvfølgelig lige præpareres lidt. Men det i al sin enkelhed går ud på, det er, at du har den her papirsklips, og ligesom du vifter den, så begynder den simpelthen at bøje modsat op. Det er ren Magneto fra X-Men. Det er super Magneto fra X-Men. Så det er sådan et lille mental, sådan, hvad kan man kalde det? Se, hvad jeg kan gøre. Ja, se, hvad jeg kan gøre. Trick. Og det er rigtig flot. Det er rigtig visuelt. Det kræver ikke nogen gimmicks andet, end du skal ned og købe nogle papirsklips. Ja. Der følger nogen med. En ordentlig røvfuld. Og det holder et stykke tid. Det er nogle lidt specielle papirklips, skal jeg sige. Det er normale papirklips, men de er lidt specielle. Det er nogle, du skal købe. Du kan få dem herhjemme, men de er lidt specielle. Og han fortæller dig, hvad der ligesom er hemmeligt, og hvad der er specielt ved dem. Og desværre for os kan man godt se det en lille smule. Ja. Det er egentlig ret pænt sat sammen. Den det er endnu en asiat, og vi ved, de går meget ud af det. Som regel noget solidt værk, og de går meget op i det her. Så I ved, hvad jeg har ventet? Yes, det er det for alle, både nybegyndere og øde, så kan alle lave det. Det er nok mest for nybegyndere, vil jeg sige. Du kan godt lave det som træner, selvfølgelig kan du lave det, hvis du træner. Men det henvender sig nok mest til nybegyndere. Ja, vi har i den her video, går han op til nogen og bare siger, må ikke lige vise noget, og så laver han den her, så går han igen. Ja. Og det synes vi er en lille smule synd, fordi at der kan være rigtig meget mere i den, end bare det, vi kom for eksempel på, og det er jo ikke fordi, det er noget, vi... Det er jo sindssygt meget tanke. Men hvis du har copyright, patent pending, hvis du har et packet kort tricks, og du har den her på for at holde kortene sammen, så har du en anledning til, så har du en anledning til lige at tage den af, og så sige, må lige vise det her kort trick, og så vende tilbage til den, hvor den så begynder at bøje, og den til sidst bøjer helt ud, og så falder fra hinanden, for eksempel. Ja. Så er du af med hemmeligheden. Altså, alt kan undersøges efter det. Præcis. Men ikke før det. Vi skulle give den nogle point. Ja, og jeg har givet den 5,3, og det, der trækker ned for mig, det er simpelthen, at det er lidt specielle papirklips, og de ser lidt kunstige ud, desværre. Selvom det er helt normalt papir, så skal vi lige understrege, så ser de meget kunstige ud, når man kigger på dem lige ved første øjekast. Der er for lidt i den her, synes jeg. Jeg har valgt at give den 6,4, og det har jeg simpelthen også gjort, fordi at selvom det er et rigtig, rigtig godt trick, så er der bare et eller andet i den, der ikke hænger sammen i min verden. Altså, jeg synes, den er fed, og så alligevel så synes jeg ikke, den er særlig fed, og den er meget rodet i mit hoved. Ja. Men meget apropos det med anden... Rodet i hovedet. meget apropos det med at have en anledning til at bruge trick, så kommer vi videre til The Poker Test 2.0. Og tror du, der er faktisk et trick, der hedder Pokertest, af den samme person, og det her det er bare en opdateret, det, vi kunne finde ud af. opdateret bedre version, bedre og bedre. Han har brugt nogle nye kort, som bare er bedre. Han starter DVD nu med at sige, det er også ligesom Pokertest, bare med bedre kort. Ja. Hvordan kan man bare... Det er nøjagtigt samme trick. Der er ikke en fløjtende fucking forskel. Undskyld, jeg siger fra fucking. Fra etteren til den her. Og jeg er ikke typen, der siger fucking så tit, men fucking. Bip, bip, bip. Det er bare det samme trick nu, selvfølgelig. Det går ud på, det er, at man har fem kort, man tager op og siger, at jeg vil godt lave en lille sådan hukommelsestest. Og så tager man fem kort op, man skal bare huske alt, hvad man ser. Der er fem blanke kort, man tager man dem ned igen. Hvor mange kort er der? Og de siger fem selvfølgelig. Det er vel rigtigt, du kan ikke være ret meget idiot, hvis du ikke kan se, at der er fem kort. Så spørger du, han tænker, at dem, der ser tricket, de er idioter. Det tror jeg også. Så spørger du, hvad er det? Kan du huske, hvad det nederste kort er? De siger, at det var et blank kort. Og så nej! Det var en S'er. Det er magi, det her. Og så siger man, kan du huske bagsiden af kortene? Og så vil man så sige rød. Mener, nej, eller blå. Det for det er magi, kortene, det her. Og så er de alle sammen skiftet, og så siger du så, men de fire andre kort, hvad var de? De var blanke, så vender du rundt. Nej, for det er magi, det her. De er nemlig alle sammen skiftet. Og så er det, du siger, det var det trick, og så lægger han tilbage den her brune lille pose, og så han går meget ud af den her lille brune pose, ikke? Den er da shitsnip. Så tager du tricket, og så putter du den ned i den her pose, og så, det er jo helt naturligt, og så putter du det i lommen, og så går du. Det er et trick, du ikke kan undersøge hverken før eller efter. Nogle det ting. Er et trick, som består af der er mange nogle tricks, ting, du allerede har der. Mange tryllekunstnere har dem allerede derhjemme. Ja, der er mange tricks, hvor du har det der, men så forklarer du det meget bedre, end han gør. Altså, hvis du har en bedre historie til, så kom endelig med den. Fordi jeg tror, at vi vil give en præmie til den, at komme med en bedre historie til det her trick her. Ja. Fordi han er virkelig dårlig til at forklare det. Og nu ved jeg godt, der er sikkert mange af jer, der tænker, hvordan anmelder vi de her tricks, og
Jeg tror ikke, I aner, hvor meget tid vi rent faktisk bruger på det her. Det er helt sindssygt. Der kan I se det. Det er sindssygt, så meget tid, man bruger på det. Altså, vanvittigt. I har ikke lyst til at lave det her job. Og I burde takke os, at jer, der burde give det os præmie. Vi sidder og ser lort for jeres skyld. Præcis. Og det er den her. Så vi skulle give den nogle point, André. Jeg har givet den 4,3. Og ja, det er overdrevet visuelt, det her trick. Det er rigtig flot. Men du kan ikke andet. Og han er virkelig dårlig til at forklare dig, at jeg hader ham. Må jeg godt sige, at jeg hader folk? Det må du gerne. Det må du selv. Jeg hader ham. Det er vores show. Jeg har valgt at give den 5,2, og det har jeg simpelthen også gjort, fordi du kan tage kortene frem, du kan vise dem, og så lægger du dem tilbage igen, når du er færdig, og det er også fint nok, det er slet ikke det. Men der er så mange ting i den, som bare gør det til ikke et fuskertrik, det vil jeg helst ikke kalde det. Alle trækker fuskertrik. Men der mangler et eller andet i den her. Meget apropos det der med ting, der er set før. Ja, det er så kommer vi videre til Jay Sankis Starstruck. Fuck, det er godt. I har nok et af de her spil derhjemme. Altså, det er selvfølgelig, du får en gimmick med, som vi kender. Og du får en gimmick med, som vi også kender, men med et lille twist. Skal vi fortælle? Ja, det finder du ud af. Men det er måske i hvert fald noget, I kender til. I har højst sandsynligt sådan det her, hvis I går sådan moderat seriøst op i det her. Men han kommer bare med en version, der er meget bedre. Hans rekvisitkvalitet er helt top. Han siger det selv, han går fucking ikke på kompromis. Det skal være kvaliteten af kvaliteten. Det kommer, at man betaler lidt ekstra for det, men til gengæld så får du også bare noget med, som bare er et... Jeg har helt seriøst, jeg har selv nogle spil af det her derinde. Jeg har aldrig nogensinde haft et spil i hænderne af den her type. Det er mere solidt, nej. Som holder så godt. Er du sunshine, det er fedt. Og det går ud på, det er, at du starter med at have sådan en lille skål, en lille mint-æske med en masse små papir. Ja, det er i hvert fald, der følger nogle SP-kort med, som man kan bruge i stedet for. Men der er en masse små papirstumper, man får entertain op. Til at tage en op en gang, ja. Og holde fast i den, ikke noget nu, så åbner han nogle af de andre for at vise, at de altså er forskellige. Ja. Så tager han et kort ud af spillet, som ingen ser, vender det om og putter det ind i spillet igen. Der er stadig nogen, der ser kort. Det kort, det ligger nu omvendt ind i spillet. Lukker æsken, beder den anden om at tænke på et kort. Kun tænk på et kort, ja. Så tager han den her lille, nu han bruger så noget flashpapir, man kan selv fælde på en måde, man vil gøre det på, og så brænder han det her lille symbol, som så er en stjerne er i den her. På den her, og så brænder han det ind over spillet. Og de nævner så, hvad det var for kort, de tænker på. Man tager spillet ud, spreder ud. Det er eneste kort, der er vendt om i spillet, og det eneste kort, der har et hul i sig med den form. Det er simpelthen så godt fundet på. Ja. Vi sad... Du har et lille dyr der. Sådan der. Tak. Vi sad med gimmicken og prøvede ligesom... Det gør vi altså. Vi sad altså med gimmick og sidder til at trække igen og siger, kan vi regne det her ud? Og det kunne vi ikke. Og lige en lille sideting, det er faktisk en rigtig, rigtig sund ting, tror vi selv. Selvfølgelig skal man ikke ødelægge rækkefølge og sådan noget, fordi det kan virkelig fuck tingene op. Men prøv først lige at tage tingene i hænderne, inden du sætter DVD'en på, fordi det kan virkelig give dig meget til lige at tænke selv ved siden af at sige, okay, hvordan kan det her fungere? Og hvis ikke det kan, sæt DVD'en på, fordi det kunne vi ikke med den her. Det er derfor, det er så fuck, godt. Det godt. Og det er også derfor, det er for mig, jeg giver det 7,3. Jeg giver det desværre ikke højere, og det er fordi, det kan den ene ting. Til gengæld får du en masse idéer og redskaber og en teknik, som jeg synes er fuldstændig vanvittig. Så simpel og så genial. Det er fandme godt fundet på. Fed undskyldning for noget, han gør, som bare ikke giver noget. Og det er det, der ligesom sat os ud af, at vi ikke kunne regne det ud. Som er så genial og så simpel. Og det er de der små ting, vi får med i det her, for hans DVD er over en time, og han forklarer alt muligt andet. Og trækket sig selv tager 5 minutter, ingen gang. Og du kan lave det efter 10 minutter, du har set DVD'en. Og jeg har valgt at give den 8,6, og det er fordi, det er sådan en fed blanding mellem mental trylleri og kort trylleri. Og det Jay Sankey er pissefed til, og det som vi også går meget op i, det der med at give tingene en historie, give tingene en mening. Og det gør han fandme med den her. Han er virkelig, virkelig god til at bare... De mindste bevægelser, han laver, det har en funktion. Den her har ingen historie. Ingen historie. Den her har ingen historie. Jay Sankey går meget op i. Jay Sankey går meget op i, at det han skal lave, selvfølgelig ligner det noget man måske ikke har set før, men han tvister det. Og for at være så voldsomt. Jay Sankey laver rigtig meget lort. Jeg synes han laver meget lort. Han spytter det bare ud. Fuck man. Han tager bare bukserne ned. Kæmper penge. Men der kan I også være sikre på, at det Sten som regel tager ind, det er fandme også gode ting fra Jay Sankey. Han ligesom Sten lige sorterer lortet fra. Og så sender han det til os, eller han sender lortet til os, og så skal vi så finde ud af, hvad der er rigtigt. Men Jay Sankey har altså leveret den her, og den vis helt seriøst kort, både, altså den kræver ingen sleight of hand, nybegynder, stand-up, close-up, det fuck, hvor det fedt. Men som sagt, du kan altså vinde et af de her trick. Et af de her trick kan du vinde, hvis du anmelder det. Du kan simpelthen selv vælge, hvad for de her tre tricks, du kunne tænke dig at vinde i Vi. Har selv skulle vælge månedens trick, og for os, der var det uden tvivl, Starstruck af Jay Sankey. Det er solidt, men det er bare det at mærke på en dag, så der er noget quality feel over det, ikke? Ja.
Men du kan altså vinde et hvilket som helst af de tre tricks, vi har anmeldt i dag. Men, du skal bare skrive en lille kommentar om det trick, du bedst kunne lide. Om det trick, du bedst kunne lide. Ja. Vi skal finde vinder. Sidste måneds trick, som var Extended Stay af Sean Farquhar. Og I tror, det er liv, fordi vi har faktisk fundet nu den anden gang ikke i showet. Vi har snart kørt det her show i et år. Ja. Og det er anden gang. Det er at vi som finder, at man har trådt ind i Twilight Zone, fordi det burde ikke kunne lade sig gøre. Vi har fundet endnu en kvinde, ser vores show og kommenterer på det. Det er sindssygt. Jeg er i chok. Fuldstændig i chok. Og vinderen er Mette Schalz-Jakobsen. Det er tysk. Jakobsen. Så tillykke med det. Du får simpelthen Bizarro ind ad døren på et eller andet tidspunkt inden for de næste 4 år, siger Sten. Jeg ved det ikke. Så det var vel sådan set bare... Jeg ved det desværre, og det er 4 år. Er det 4 år? Og det er du helt sikker på. Så vil vi godt lige gøre en lille smule reklame, fordi det her show, det er det elde i rækken. Elde. Og elde i elde. Og næste show, det er simpelthen vores etårs magisk menings fødselsdagsshow. Det er bare lavet bobbelvand og guldmønter, der falder ned fra loftet. Vi laver et rigtig fedt show til jer. Der kommer folk, store navne, og der kommer rigtig mange præmier, har vi fået lov til. Og det bliver pisse sjovt, det bliver måske for nogle af jer pisse nederen. Nu skal du ikke passe noget på. Nå ja. Blodtrykket, ikke? Blodtrykket. I hvert fald bare næste show af vores etårs fødselsdag, og vi vil lave noget stort ud af det, så derfor har I altså mulighed for at vinde en masse præmier. Og det kræver bare, at I selvfølgelig kigger med, og måske kan dele det med venner. Holder du nogensinde op med at snakke? Nå ja, vi skal også slutte. Ja. Mit navn er André Jensen. Jeg hedder Mads Rasmussen. Tak for i dag. Vi manglede brænde. Er det det sidste af Stens trick? Ja, bare smid på. Fantastisk. Kan vi slippe afsted med det? Slippe væk med det? Vi ses til et brag og en fest. Lort.